Hej igen, og pænt goddag. Så har jeg fået en af mine nye produkter hjem, som jeg vil teste. Det er en motorcykeltaske, motorcykelbæltetaske, art noget. Som du kan se her, så sidder det rundt om et lår her, så har den sit eget spænde, så den går hele vejen rundt om maven. Og så sidder den så meget, skal jeg slå lidt længere ud her, 2 sekunder. Den sidder rigtig godt her på siden. Og den er jo beregnet til vagter, eller til folk, der kører motorcykel, eller ja, du ved, friluftsmennesker. Så den er jeg meget spændt på at komme til at teste nu her de næste 14 dage, 3 uger. Måske lidt mere, for at se, hvordan kvaliteten er. Noget af det, som jeg altid er bekymret for, det er sådan noget som kvaliteten på 2 sekunder. Det falder lige fra hinanden her. Kvaliteten på sådan noget som sådan nogle spænder her. Hvor godt sidder det? Hvor godt sidder syningerne i sådan noget her? Hvor meget kan der holde til at blive rykket i? Og hvad med lynlåsene? Er det noget, der holder? Er det bare noget skrammel, eller hvad er det? Og det er klart, hvis det er et produkt, som jeg synes, der virker godt, og som jeg kan stå inden for, så er det et produkt, jeg klart vil bestille hjem til at sælge i min webshop. Den her kunne blandt andet være til hooligans, eller biker og rocker, motorcyklister generelt, eller friluftsmennesker. Det kunne være til mange typer mennesker, eller bare en ganske almindelig ballademager. Så den vil jeg teste nu, og se om funktionerne er, som jeg godt kan lide, de er, om det holder, som det skal. Måske får jeg det produceret selv, hvis der er nogle ting, jeg ikke er tilfreds med i forhold til indretningen på det. Og så skal jeg jo se i forhold til prisen, om det kan svare sig rent økonomisk at sælge det. Altså, fordi det er klart, man kan ikke sælge noget, som ikke er prisen værd. Så det er jeg meget spændt på. Det her, det vil jeg gøre klart ved alle mine ting, når jeg får noget hjem og skal have det i min webshop. Det er, at jeg skal helt klart være sikker på, at det er noget, som der virker og som fungerer godt. Ja, så følg med. Det kan være, at jeg om 14 dage, 3 uger har en masse til at sælge inde på min konto inde på Den Blå Avis. For som sagt, jeg sælger mine ting på Den Blå Avis lige nu. Jeg venter stadigvæk på at få købt mit domæne, ballademager.dk. Jeg har snakket med damen, som ejer det her domænenavn, og hun har sagt, at hun gerne vil sælge det til mig, så vi ligger lige og forhandler lidt omkring prisen på det. Og så er det klart, at det tager også noget tid at få lavet en webshop, for den bygget op og ting og sager. Så nu har jeg da øvet mig lige med at sælge ind på Den Blå Avis. Ja, så det var egentlig det. Tak fordi du fulgte med. Hej igen.